Velkommen til min anden video på min YouTube-kanal, hvor jeg har en lidt latterlig ambition om at lave den allerbedste tiramisu. Det kan helt klart være mangel på min ekspertise inden for området, men jeg har ikke rigtig stødt på, at der er sådan nogle nedskrevne regler omkring tiramisu. Så derfor så har jeg begyndt at nedskrive min egen. Første regel: lad være at putte fløde i jeres tiramisu. Regel nummer 2: man må ikke kunne se ladyfingers under overfladen af det øverste lag mascarpone-creme. Og det er de 2 regler, der er indtil videre. Måske der kommer flere regler. Jeg starter med at tænde ovnen på 175 grader varm luft. Og tiramisu'en i dag, ligesom kommer til at være hver gang, kommer til at blive lavet med en browniebund. Og så i stedet for cognac, så putter jeg enten whisky i. I dag der bliver det den her ganske udmærkede Pig's Nose whisky, eller rom. Jeg prøver forskellige slags whiskyer. Aldrig en røget whisky, fordi det bliver ikke lækkert. Selv sådan lidt sød, karamel-agtig whisky. Som jeg sagde sidst, så kan jeg godt lide det smager af noget. Så det må godt smage af de geniale ingredienser, som tiramisu består af. Nu er der brownie bund i, som må også rigtig gerne smage af brownie. Og så må den gerne smage af kaffe. Og det må godt smage af det alkohol, der er i. Og det er så i det her tilfælde whisky. Vi starter med at hakke chokoladen. Og det er ikke fordi chokoladen behøver at være hakket sådan helt vildt fint. Men jo finere den er hakket, jo nemmere er det for den at smelte i smøret. For vi vil helst ikke sætte chokoladen direkte i gryden over varmen, fordi så brænder vi chokoladen. Det er ikke så lækkert. Smør. Mens det smelter, så kan jeg putte det her æg i den der skål. Sukker. Sådan der. Og så tænder vi kaffemaskinen, og i den smeltede smør putter vi chokoladen. Og det må godt køle en lille smule. Hvis det er for varmt, når man hælder det i æggeblandingen, så begynder æggene at sådan legere og blive sådan lidt scrambled exakt. Det gider vi ikke have. Vi pisker lige ægge og sukkerblandingen op. Det skal piskes helt vildt. Det kan jeg sagtens gøre bare i hænderne. Sådan her. Så vi vejer 18 grams bønner af. Og så sigter vi efter at få 36 gram ud af det. Nu er det tid til i den her æggeblanding at putte chokoladen ned og lige sådan putte lidt af gangen og så lige røre lidt rundt, så det ikke får alt for meget chok, hvis chokoladeblandingen stadig er ret varm. Det er den. Så skal kakaoen og melet skal op i. Og som jeg nævnte sidste gang, så er det sgu svært at fuck den her op. I forhold til at man helst skal folde en dej. Den her, der kan du bare røre den, fordi at det bliver alligevel ikke så luftig. Det er ikke sådan pointen med den her. Den skal bare sådan fungere som sådan en bund. Så skal vi faktisk veje 17 gram kaffe af. Det hælder vi i. Og så fordeler jeg den her. Og sidste gang der bliver den en lille smule for tyk. Det må godt være sådan ret tynd. Og så give lidt plads i kanterne, så gør den lige en del større i forhold til det den skal bruges til, fordi den bliver mere brændt i kanterne end inde i midten, og vi vil godt have den så mushy som muligt. Mens vores brownie er i ovnen, så laver vi mascarpone-creme. Jeg skal bare lige huske at holde øje med den, fordi sidste gang der brændte den lidt på. Vi skal have 2 skåle, og så slår vi æg ud i den ene skål. Gerne forsigtigt, så de ikke går i stykker. Tricket er jo, at vi skal have separeret æggeblommerne fra æggehviderne, og det gør vi bare ved at stikke hånden ned i. Separere dem lige så stille og roligt, og så ned i den anden skål med æggeblommen. Så sætter vi lige æggehviderne til side, og stikker æggeblommerne. Så putter vi alt sukkeret, tager noget vaniljesukker, teske fuld ned i. Nu er vores brownie nok ved at være færdig, og den skal bare stå på køl. Nu skal vi piske æggehviderne. Det skal piskes indtil det ser sådan her ud. Indtil der er sådan nogle toppe, og det sidder godt fast. Så er vi æggemassen. Begge 2 æggemasser, men den ene det er med sukker og æggeblommer, og den anden det er æggehviderne. Dem stiller vi lige her, og så har vi en skål mere, og det er til
mascarpone. Det skal også piskes, og det skal piskes, inden vi putter andre ingredienser i. Og det skal vi, fordi at mascarponen er ret fast i det, og for at vi gør den lettere at arbejde med, så skal vi lige sådan piske den. Så har vi halvdelen af æggeblommemassen ned i mascarponen, og så vender vi det. Så tager vi cirka en tredjedel af æggehviderne, og det folder vi. Og her er det meget mere vigtigt, at vi folder, end at vi bare rører. Folder det over hinanden, og det er derfor, jeg sådan vender skålen hele tiden, fordi at så skal jeg ikke sådan vride min arm sådan her, så kan jeg bare vende skålen, og så folder jeg ligesom fra forskellige vinkler hele tiden. Og resten, denne her, bliver meget mere luftig, end den sidste gjorde. Det bliver vildt godt. Og det er nok fordi, at jeg sidste gang måske ikke fik pisket æggehviderne nok, og måske også rørt mere, end jeg foldede. Vores brownie er blevet god tynd, som vi vil have den. Den er ikke brændt på den her gang, så det skulle gerne være meget nemmere at arbejde med. Sidste gang, der lavede jeg den i den her skål. Der var der for lidt mascarponecreme i forhold til, hvor mange ladiesfingers der kunne være i forhold til, hvor stor den var. Så derfor så har jeg valgt en lidt mindre i dag, og det er sådan lidt, en funky skål, som ikke er sådan helt jævn rund, og den er måske i virkeligheden lidt for lille. Vi prøver det alligevel. Vi vil have den cirka den der størrelse. Så den ring, jeg har valgt, kunne måske godt være lidt mindre end den er, men så må jeg prøve at customize den. Prikhul. Tag et ark. Den ved her, fordi den hænger jo godt fast i bunden. Vend den rundt. Så bare åbne den op her. Tag den. Læg den her. Og det er jo nok nu, jeg skulle customize den lidt. Ej, jeg prøver lige at customize den. Det var måske virkelig noget meget bedre. Den er virkelig blevet lækker. Måske lige lidt for tynd. Nu skal vi lave en kop kaffe mere. Og vi skal lave en americano ud af det her. Et espresso shot med ca. 36 gram, og så 145 gram vand. Det vi gjorde sidste gang, det er, at vi tog 36 gram kaffe, espresso, og så tager vi 145 gram kogende varmt vand, og så laver vi en americano ud af det, og så puttede vi noget whisky i. Det var så rom sidste gang, og så puttede vi 3 centiliter i sidst. I dag der halverer vi kaffen og vandet, og så putter vi 2 centiliter af det her. Så vi halverer det her, men vi skal kun det her ned med en tredjedel. Så det kommer til at smage lidt mere alkohol, end det gjorde sidst. Og det er en af de ting, jeg godt vil have, det er lidt mere alkohol. Smag i den. Vi har vores børnebund. Vi har vores mascarponecreme. Vi har vores kaffe-likør-blanding her. Vi har vores ladyfingers. Vi starter selvfølgelig med at putte bund. Ovenpå børnebunden selvfølgelig. Putter vi mascarponecreme. Og det må gerne sådan cirka være halvdelen. Så har vi vores ladyfingers, og vi lavede faktisk også lidt en regel sidst. Der er nogen, der pensler dem med den her kaffe-likørblanding. Det gør jeg ikke, jeg dypper den, fordi at det skal suge så meget af kaffesmagen og likørsmagen, fordi det er det, der smager af noget. Derfor så dypper vi, og det gør vi til en regel. Man dypper dem, man pensler dem ikke. Og man dypper så meget til, at de næsten er ved sådan at forsvinde. Så de bliver sådan helt porøse. Yes, perfekt. Sådan der. Bare lige en lille sådan afstand. Eller måske ikke helt plads til en hel her. Så er det, vi customiser den lige. Der var en halv. Ligger den der. Shit, hvor det godt. Og som sagt, det er her i smagen ligger. Så vil vi gerne helst ikke have, at man kan få et stykke uden noget ladyfinger og uden den her whisky kaffesmag. Derfor så skal vi helt ud i kanten med det. Og jeg kan se, at vi allerede har forbedret os siden sidst, fordi at den her den kommer til at dække fuldstændig. Hvor den sidste gang var lidt for stor, at den lige er lidt for lille, at der måske er lidt for meget mascarponecreme i forhold til ladyfinger. Den her skål er cirka 15 cm, og så er den 17 den anden vej. Det er lidt weird. Cirka 16 i gennemsnit cm i diameter, og så er den cirka 5,2 cm høj. Lige nu der skal den sætte sig, fordi en af de allervigtigste ingredienser, når man laver en tiramisu, det er tid. Så den skal have tid. Den skal minimum have 12 timer, hvor den bare sætter sig. Det kunne lige præcis være i den her skål. Så på den måde er den egentlig ret perfekt. Lige lidt større skål. Smager vi den i morgen. Du filmer bare, hvad du sådan føles film. Ja, er naturligt at filme. Jeg tror, det der det er fint, det lys. Den har siddet siden klokken 15. Siden klokken 3 i går. Og klokken er nu 12.02.
Den har i 23 timer eller sådan noget. Giver det 23 timer? Jeg hader, når der kommer sådan for tykt lag kakao på, fordi at så smager det alt for bittert. Så jeg prøver sådan meget forsigtigt at drysse. Det må godt give den der sådan spidse sådan bitterhed. Det er ret godt til alt det søde, der er i kagen. Men det skal bare ikke være sådan, at man får sådan en klump kakaopulver ind i munden. Det smager klamt. Pisse. That's fine. Tjekker vi efter, om den har sat sig nogenlunde. Det tror jeg, den er blød og lækker, og den har sat sig fint. Den kunne helt klart godt have sat sig mere. Den er sådan lige lidt for blød. Det er bare tid. Så hvis den fik længere tid, så vil den sætte sig i det mere. Man kan jo ikke engang se lægen i den. De der ladyfingers er virkelig blevet mushy. Det er sindssygt godt. Selvom jeg puttede mere alkohol i end sidst, så er det som om, at den ikke er stærkere alkohol, også selvom det er whisky. Det smager sindssygt godt. Jeg vil have endnu mere alkohol i. Du skal lige prøve. Fordi jeg kan jo godt lide det, når det smager meget alkohol. Hvis du spørger mig, så smager den alt for meget alkohol. Ja, for helvede. Men det smager bedre end det alkohol, der var i sidst. Er det rigtigt? Det synes jeg. Det kan godt være, at den var stærkere, for some reason. Det vi gjorde anderledes i denne gang, frem for sidste gang, det var, at vi brugte whisky frem for rom. Vi brugte mere alkohol per del kaffe end sidst. Så er det mere mascarpone i forhold til mængden af ladyfingers, som jeg synes fungerer godt også. Der var for lidt creme sidst. På et tidspunkt så skal jeg begynde at eksperimentere med, hvad for noget mascarpone jeg bruger, hvad for nogle ladyfingers jeg bruger, lave dem selv. Nu prøver vi bare at finde frem til den korrekte opskrift og korrekte mængde. Og så bagefter så dykker vi ned i alle de andre ting.